Ja. Salgslev hos Klingsborg. Er det ikke bare sådan noget støde noget? Nej, det er slet ikke støde. De har nogle mega spændende produkter. Generelt så leverer de alt inden for overfladebehandling. De leverer til nogle af verdens største vindmølleproducenter. Og så er de også robotter, der kan slibe de her giga-vindmøllevinger helt automatisk. Jamen prøv nu at høre. Er det ikke bare en lille virksomhed her i Kolding? Altså som salgselev, så kommer det til en dejlig virksomhed her i Kolding. Med lidt over 20 medarbejdere, hvilket betyder, at du kommer dejligt tæt på chefen op. Samtidig så er du med i en organisation, hvor der er over 3.000 medarbejdere på verdensplan. Det betyder, at du får rig mulighed for at rejse i Norden, måske også i Kina og USA, hvilket kan blive rigtig, rigtig spændende. Så leverer det til de største i vindmølleindustrien. Helt sikkert. Salgselev hos Klingsborg. Hvorfor er det lige pludselig fedt at blive salgselev hos Klingsborg? Jamen det er fordi, de har virkelig det ultimative CRM-værktøj, og så har de vildeste e-business-løsninger. De vokser helt vildt lige nu. Så du kan lære en masse om både B2B, men også om logistik. Det er faktisk skide fedt. Hvorfor er det fedt at blive? Ja. Det ved jeg bare. Sød måde at sige det på. Jamen hvorfor er det, du ved så meget om Klingsborg, Mathias? Det ved jeg bare. Altså du... I Kolding? Eller skal jeg sige Kolding? Det ved jeg bare. Robotter? De laver robotter. Det der er ikke Klingsborg, Jeg siger jo altid, at de har med slimmaterialer at gøre. Kan vi starte igen? Så leverer det til de største. Det ultimative